Hvad så? Velkommen til Kaspers Køkken. I dag skal jeg vise jer nogle ting, man skal gøre i køkken, før man må lave mad. Vi skal skære i den her gulerod, så det vil jeg lige vise jer. Du tager den største kniv, du kan finde, og så er det bare med hak i din gulerod. Og så er ikke noget med at skylle den, fordi at det gør bare en gulerod dårligere. Vi skal videre, og vi skal prøve det her med nogle æg. Hvordan du klikker et æg, så er det perfekt til din mad. Du starter med at klemme på ægget, og så slår, og så skallerne, det er fint, fordi det kan du godt lide. Blive. Det giver lidt smag til. Så det første, Kasper, da han kom ind, han vaskede en gang sine fingre, og han tog det forkerte smækbræt. Det her smækbræt er lavet til kød, og han har grøntsager. Han vasker ikke engang grøntsagen, og han tager den helt forkerte kniv. Til grøntsager er det faktisk bedst, at man tager de lidt mindre knive. Og det her er faktisk en brødkniv. Kasper har gjort alt forkert. Så blander du dine gulerødder med æggehviden, blommen, tingen. Og så rører du bare ellers godt rundt i det. Voilà! Det var alt fra Kaspers Køkken. Så det første Kasper gjorde forkert, det var at nyse ind i sine hænder. Man skal nyse ind i ærmet, og så vaske dine hænder med det samme. Også da han skulle krakke sit æg, så gjorde han det bare med sine hænder og maste så hårdt det kunne. Det er rigtig meget, man skal gøre sig sådan her. Næste Kasper gjorde forkert, han rørte rundt i mixet med hans fingre. Man skal bruge andre redskaber til at røre rundt.